Målrettet, energisk, vidende, lyttende og følsom kvinde. Har sans for at finde løsninger ved at lytte og kombinere. Og har nu placeret sit sprudlende engagement i en ældgammel, traditionsfyldt embedsmandsstol. Nina Würtzen, 58 år, stiftamtmand på Fyn siden den 1. december 1999. Gift i 34 år med landsdommer Hans Würtzen, har to voksne døtre og tre børnebørn, og kom til stillingen som stiftamtmand fra en direktørpost i Kræftens Bekæmpelse. Stiftamtmanden er jo mest kendt sådan i offentligheden. I forbindelse med, at dronningen kommer på besøg, så står stiftamtmanden sådan i forreste geled i en meget flot uniform, og så med sådan en sovsekandehat. Nina Würtzen, har du også sådan en sovsekandehat? Nej, det har jeg ikke. Uniformspligten og dermed tilskud til uniformerne blev afskaffet i 70'erne. Så der er ikke det tilskud til uniformen, og der har aldrig været en uniform til en kvindelig amtmand. Så du kommer bare i dit pæneste tøj, når dronningen kommer på besøg? Jeg håber, jeg ser ordentligt nok ud. Ja, det vil jeg gøre. Ja. Du har været amtmand her på Fyn nu i... Siden 1. december 1999, ja. Og vi skal måske lige sige, altså du er statsamtmand, og det er noget andet end de der sidder ude ved Rosengårdscenteret og er Fyns Amt. Ja, altså. Jeg er udnævnt af regeringen, og jeg er jo ikke valgt, som man er, når man er amtsborgmester. Jeg er udnævnt af regeringen, og dermed er jeg statsamtmand. Og så har jeg jo også stiftamtmand her på Fyn, fordi vi har et stift, og så er jeg også regionsamtmand. Inden vi sådan kommer mere ind på hvad sådan en amtmand er, så vil jeg godt høre, altså, og inden du kom hertil, der havde du også en meget speciel stilling. Ja, der var jeg administrerende direktør for Kræftens Bekæmpelse. Det var en meget spændende opgave. Det var en organisation, der var gået meget ned, men det lykkedes så at få den på fod igen og få tillid til organisationen og hvad organisationen står for. Du er jurist af uddannelse. Har du nogensinde været advokat? Nej, jeg har aldrig været advokat. Det var det eneste, jeg tænkte over under mit studium, at jeg nok ikke ønskede at være advokat. Jeg havde svært ved at forestille mig, at jeg efter at have rådgivet, også skulle tage penge. Jeg ved godt, at jeg får min løn, men det er på en anden mere indirekte måde, som passer mig og mit temperament bedre. Du har heller aldrig været ansat i det private erhvervsliv? Man kan jo sige, at Kræftens Bekæmpelse er jo en privat forening, så på den måde har jeg jo været i det private. Og jeg har også været administrerende direktør i Lægeforeningen, det er jo også en form for privat. Men sådan egentlig privat erhvervsliv, det har jeg jo ikke. Og det har du ikke lyst til? Det har jeg ikke haft lyst til. Jeg synes, det er spændende, men jeg har haft nogle poster, så jeg har været tæt på det den vej, men ikke siddet med det som daglig chef. Jeg kunne godt fornemme, at du havde et temperament til at kunne blive sådan administrerende direktør i sådan en koncern. Ja, jeg kan godt lide, at der sker noget. Jeg kan godt lide at flytte tingene og lave om på tingene, hvis det kan gøre tingene bedre. Det kan jeg godt lide. Nu bor du så i Odense, og din mand er jo så, skal vi skynde os at sige, også jurist. Ja. Han er landsdommer. Eller? Han er i dag landsdommer i Viborg, ja. Og vi har så en bolig her i Odense, og vi er meget glade for at falde godt til i Odense. Hvad laver en statsamtmand så? Jeg har mange opgaver. Det er jo et gammelt embede. Det var helt oprindeligt kongens og statsmagtens lokale repræsentant, og i dag har vi lokale myndighedsopgaver for centraladministrationen. Det vil sige, hvis der ikke er en statsmyndighed i forvejen, altså politi og told og skat, men alle andre opgaver for centraladministrationen, det er hos os. Så vi udfører en række opgaver. Nu snakker du meget jurist, skal jeg sige. Hvad er en statsadministrationsopgave? Det er de opgaver, som Folketinget beslutter jo nogle lovgivninger til de forskellige ministerier, og nogle af de opgaver er så udlagt lokalt, og det er nogle af de opgaver, vi varetager. Vi varetager en del opgaver for Socialministeriet, det sociale nævn og hele feltet der, og vi varer en hel del opgaver for Justitsministeriet. Altså der igen må jeg sige, jeg kender det sådan fra gulvet, ikke? Det, hvor man mindst kender, det er jo faderskabssager. Ja. Det er ordner I her. Vi har faderskabssager, vi har skilsmisse, adoption og samværssager. Det er sager, der går dybt på folks private liv. Er det noget, du også personligt, altså de sager, de havner vel aldrig her på dit bord? Nej, det gør de meget, meget sjældent, hvis de overhovedet gør noget. Men ellers så kan det være nogle principielle drøftelser, vi har undervejs, fordi det er klart, det er personfølsomme sager mellem sagsbehandleren og de pågældende. Hvad uddannelsesmæssig baggrund har sagsbehandlerne? Mange af dem er jurister. Og inden for det sociale nævnsområde, der er også en del socialrådgivere.
Fordi jeg sidder og tænker på, har en jurist forstand på skilsmisser? Nej, men vi har forstand på, hvordan lovgivningen skal administreres. Og vi har forstand på, hvor langt kan lovgivningen gå, og prøve på at finde en afgørelse, så de pågældende kan komme videre. Det er det vigtigste. Det er sikkert aldrig. Det er jo ofte er der jo et brud bagved. Ja. Det kan vi jo ikke reparere. Men vi kan prøve på at finde en løsning, så alle parter kan komme videre. Så ingen føler sig udnyttet af den anden? Nej, så man kan finde den linje, så alle kan komme videre. Ja. Så noget med indvandrerspørgsmål, så noget, er det også noget, man ordner? Vi har her? Ikke udlændingelovgivning, men Nej. Vi har i et vist omfang statsborgerskab med erklæring. Og det er jo det, der har været en del polemik om, når det drejer sig om udlændinge, hvor de unge mennesker kunne komme her, når de havde dokumenteret, at de havde været her i 10 år og andre enkeltstående regler, så fik de umiddelbart statsborgerskab. Ja. Og så kom der nogle diskussioner med, at nogen havde begået kriminalitet, hvordan skulle vi forholde os til i dag. Så i dag skal vi spørge til, om der er en straf bagved eller ej. Men kompetencemæssigt ligger det her og tage stilling til, om de pågældende kan få dansk statsborgerskab eller ej. Men med hensyn til, om den kriminalitet gør, at de ikke kan eller kan, der skal vi spørge Justitsministeriet. Ja. Nævnte vi de der mere personlige ting, altså skilsmisse, adoption og sådan noget. Er der også nogle overordnede, altså har I nogle tilsynspligt for eksempel over for altså Amtskommunen eller Odense Byrådet eller sådan noget? Vi har ikke tilsynspligt over for Amtskommunen, men jeg er formand for tilsynsrådet, så vi har tilsyn med kommunerne, om kommunerne overholder reglerne. Og så har man noget, man i juridisk sprog kalder kommunalfuldmagten, altså hvor langt kan kommunerne gå, når de ønsker at gøre noget i kommunen til gang for borgerne. Men også om reglerne er overholdt. Altså tilsynsrådet, det er der, hvor man klager, hvis man mener, at byrådet har foretaget sig nogle ting, som ikke er legitime eller lovlige. Ja, borgerne synes, at de er ikke blevet hørt, eller proceduren blev ikke overholdt, eller der er miljøhensyn, som ikke er blevet tilgodeset. Ja. Der klager de, og så behandler vi sagen i tilsynsrådet. Så hvis jeg hører det rigtigt, så er det sådan, om så man siger, Christiansborgs statsadministrations forlængede arm, lokale arm, ud på Fyn. Det er det der. Ja. Det er nøjagtigt det der. Så man ikke behøver at tage over til Holmens Kanal hver gang, noget skal ordnes, men kan ordne dels det herinde. Og så dels det lokalkendskab. Ja. Kendskab til de lokale forhold, kendskab til de lokale personer. Jeg har været meget glad for, at jeg besøger alle kommunerne, og inden sommeren har jeg besøgt alle kommuner på Fyn. Der er 32. Og det har været meget, meget spændende og givende at besøge dem alle sammen. Oplever du sådan lidt, at du har kasket på, altså sådan, hvor du står kontrollør? Nej, det gør jeg ikke. Jeg kunne godt mærke, at de sådan tænkte, hvad nu? Men jeg kommer helt for at lære og lytte. Og ellers ville det jo være meget lang tid, før jeg kom rundt, fordi så skulle jeg jo vente på, at der kom en sag, og så var det en helt anden situation. Nu kommer vi, der er helt frit. Vi snakker om det, jeg hører, hvad de laver, og hvad de står for, og hvad vi kan stå for, og hvad vi kan hjælpe med, inden sagerne bliver til en sag. Der kan vi jo godt hjælpe og give råd og vejledning, hvad vi gør med stor glæde. Tror du, det gør en forskel, at du sidder i det her embede som kvinde, frem for hvis du sagde en mand? Jeg ved det ikke. Jeg bliver spurgt flere gange om det. Jeg tror, det er noget med, hvordan jeg nu er skruet sammen. Jeg holder meget af den personlige kontakt. Jeg holder meget af den direkte dialog, og ikke alt sammen bag et skrivebord og bag papir. Så sætningen, den der, jeg bestemmer, og sådan vil jeg have det, den er ikke en sætning, du bruger tit? Nej. Jeg vil meget gerne være med til at løse problemerne. Ja. Og så langt, så det alle helst kunne blive glade. Men ikke alle kan jo blive glade hver eneste gang. Men i hvert fald, at vi kommer så langt, så vi når det bedste. Så er det specielle ved nogle af de statsamtmænd, som sidder rundt i alle amterne i Danmark, at dem, der så sidder et sted, hvor der også tilfældigvis er en biskop, de har så en ekstra titel, de er stiftamtmænd. Ja. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg sammen med biskoppen udgør stiftsøverheden. Og vi er ligestillede, det er i den forstand, at der er ikke nogen kompetenceregler for, hvordan vi skal forholde os, så vi skal helst være enige. Og sådan som jeg har oplevet samarbejdet nu med biskoppen her, Christen Drejergaard, så tegner det jo meget fornuftigt og ordentligt. Men altså, det er sådan, det er. Vi skal tage os af, når jeg er med, så skal jeg tage os af de økonomiske og forvaltningsmæssige anliggender i folkekirken. Ikke de gejstlige, det er biskoppen. Det lyder meget fornemt. Det lyder næsten lige som om I sorterer under vor herre, ikke sådan overformynderiet, overøverheden og sådan noget. Ikke så fornemt. Altså det er simpelthen, hvordan får vi folkekirkens økonomiske og forvaltningsmæssige hverdag til at hænge sammen, hvis der er problemer. Og det er det, stiftamtmanden og biskoppen skal prøve at finde ud af og løse de problemstillinger, der kommer der.
Og også ud i detaljer? Eller det, altså, der er jo grænser for detaljer. Ja. Vi skal jo have nogle sager, vi skal forholde os til. Ja, det, der foregår jo meget ude i menighederne, som de selv klarer, og i provstierne meget, som de selv klarer. Men der kan være ting, vi skal nu forholde os til. Jamen, det er jo det, jeg mener. Altså, I sidder med nogle sager, som I forholder jer til, og træffer nogle afgørelser omkring, så de er lovlige og legitime. Og sådan, Men I har ikke den anden vej, om man så må sige, at I sætter jer ned, dig og biskoppen, og så siger, nu vil vi have det sådan på Fyn. Og så sender I et papir ud og siger, for fremtiden skal der være underskrevet sådan. Nej, men der kommer jo selvfølgelig noget lovgivning fra kirkeministeriet, som så skal udmøntes. Og så kommer der så noget vejledning. Og der kan indimellem er jeg med, og indimellem er det vejledninger, som jeg ikke er med i overhovedet. Ja. Man kunne godt overveje i sådan et samfund som det danske, som jo er et demokratisk samfund, og i en folkekirke, som jo i mange andre sammenhænge gør sig meget til af, at vi er netop ikke en statskirke, men en folkekirke, der bygger på demokrati, demokratiske menighedsråd. Ja. Kunne man godt overveje at sige, hvad laver sådan en kongelig, dronningemæssig udnævnt embedsmand i toppen af den fynske kirke? Altså, hvad har hun der at bestille overhovedet? Ja. Nu er folkekirken har jo sit udspring i grundloven, og dermed har man jo altså lagt nogle rammer i det. Men jeg oplever folkekirken i dag som meget rummelig, med en høj grad af frihed og stor forskellighed. Og jeg tror også, at mange oplever folkekirken som en væsentlig tryghedsfaktor i dagligdagen, som man meget nødigt vil undvære. Sådan oplever jeg selv folkekirken. Og så skal der jo være noget orden i det. Og jeg er godt klar over, at man i overvis, faktisk lige siden grundloven i 1849, har drøftet, om der skal være en kirkelig forfatning, om der skal ske nogle ændringer her. Men så skal vi også drøfte behovet. Og sådan som det er, så er der mange muligheder, og menighedsrådet har mange store muligheder for at præge, hvordan de i det menighedsråd gerne vil have tingene. Så du oplever i hvert fald i praksis overhovedet ikke noget problem med, at der sidder... Jamen i virkeligheden stammer stiftamtmanden vel tilbage fra enevældens tid, ikke? Da kongen ejede kirken, og derfor om man så må sige, skulle have sin personlige repræsentant til at styre biksen. Altså, men jeg synes, det lykkedes på en eller anden måde at følge med tiden. Og der er ikke noget med, at man sidder over med løftede pegefingre. Der er en meget høj grad af frihed og rummelighed, og dermed også en forskellighed. Der er store muligheder, og det skal man også hæge om og værne om, at menighedsråden har deres meget fornemme placering. Man kan godt spørge dig, hvordan bruger du personligt i kirken? Ja, jeg går i kirke. Jeg er døbt. Vi er kirkelig viet, og både mine børn og børnebørn er døbt. Jeg holder meget af en god og gennemtænkt prædiken. Men jeg er ikke vagt i vækkelsernes forstand. Jeg tager det åbenbart for pålydende, og i fortrøstning hertil, så mener jeg, at vi alle sammen skal opføre os ordentligt, og ikke mindst over for de andre mennesker. Ja, fordi jeg tænkte på, at vi nævnte det, snakkede om det før, at en del af arbejdet her i huset, altså her i slottet i Odense, hvor jeg bor, er netop at komme i kontakt med borgerne i de der sådan næsten uløselige situationer, ikke? Altså omkring skilsmisse, adoption, og hvor der sådan virkelig er de store menneskelige følelser på spil. Ja. I gamle dage hed det så altid, at man gik til præsten, hvis der var sådan noget, der brændte på, og det er jo faktisk ikke så mange år siden, at man ved skilsmisser faktisk skulle til den lokale sognepræst og prøve at blive malet. Ja. Har du noget syn på, er I bedre til det end kirken, eller har kirken ikke været god nok til det? Vi laver noget helt andet. Jeg vil slet ikke afvise, at der er mange, der også i skilsmissesituationen for eksempel, opsøger præsten og på den måde får hjælp. Men det går så ikke ind i den formelle sagsbehandling i dag, som det gjorde i gamle dage. Nej, det vi kan, det er at sikre inden for de lovgivningsrammer, vi har arbejdet efter, at vi prøver på efter bedste evne at finde den løsning, så man kan komme videre. Og du mener ikke, I her i huset skulle udbygge for eksempel og få noget familieterapiafdeling? Vi har jo børnesagkyndig rådgivning. Man kan få, specielt i samværssager, som jo er også meget vanskelige sager for alle parter, der kan man få børnerådgivning og få speciel rådgivning til, hvordan løser vi problemet i relation til børnene. Der er to parter, som jo har fået deres børn, og nu er der sket et brud, og det skal alligevel for alle videre. Så der er sagkyndig rådgivning, som kan hjælpe børnene og hjælpe forældrene. Og som I her i huset altså ligesom kan anbefale eller dekretere? Man kan bede om at få det, og så får man det. Ja. Men sådan i videre forstand at tage her af folks sjæle, sind, hjerter? Hvor er vi, og hvor er kirken? Og jeg tror, mange søger kirken,
Og det gør de nok i al stilhed, og så har de det med sig, når de så sidder her og skal prøve på at finde, løse denne her knude, som jo er ganske svær for alle. Og det finder du egentlig altså meget hensigtsmæssigt, at man ligesom skiller og siger, hvad er juraen, hvad er regelsættet, ja. Og hvad er så det mere følelsesmæssige, det mere psykologiske sætlige? Hvordan får man bygget sig selv op efter det brud? Ja. Det er jo det, der skal ske nu, ikke? Det er jo en form for sorg på en anden måde, som man skal videre med, ikke? Og man går jo til præsten i sorg, men her er det en levende situation, som skal videre. Så der er en kombination her, som jeg tror, mange benytter sig af. Er det en tidsvarende institution at have sådan noget? Altså, jeg sidder og tænker på, at det virker jo som på mig som almindelig borger, jamen det virker sådan lidt som om, at staten har sådan en meget stor... Nu bliver det jo ikke mindre, at I bor i det her meget pompøse hus, altså. Altså, at de har sådan en meget stor... Der sidder de kloge og de rigtige, og dem, der har fat i sandheden. Og så kommer lille jeg her og vil hverken ud eller ind. Vi har ikke fat i sandheden. Vi har nogle opgaver, hvor vi på en objektiv måde, med de muligheder, vi har, skal prøve at finde en løsning. Vi er jo ikke dikteret af, at vi skal please i næste valg, eller jeg skal ikke vælges, eller nu må jeg hellere gøre sådan, for så bliver jeg ikke valgt. Jeg skal prøve på, ud fra den lovgivning, som jeg nu skal administrere, at finde den bedste løsning. Så vi har sådan en mere neutralt, objektiv måde og indfaldsvinkel til problemstillingerne. Og hvis vi følger med, både i sprog og attitude, så har vi muligheder for at blive oplevet nærværende. Jeg kan høre, du er jo sådan, og det skal man nok være i din stilling, at det er sådan meget lojal, om man så må sige, over for systemet, ikke? Og lovgivning og regelsættet og sådan noget. Og det er vel en kombination af din stilling og din uddannelse, ikke? At sådan tænker du så. Ja. Jeg sidder for den idé, har I også kommunikation den anden vej? Altså, kunne det forestille sig, at du tog et initiativ og anbefalede, det skulle sikkert ikke foregå alt for officielt, foreslog Folketinget eller Indrigsministeriet nogle regelændringer og sige... Altså, vi oplever en praksis, der er urimelig, så er det bare at fatte blyanten og så skrive ind, at sådan som vi oplever det, så ser vi gang på gang af det her. Og så må vi jo så gøre opmærksom på det. Det kan være til Indrigsministeriet, Socialministeriet eller Justitsministeriet. I første omgang vil jeg nok gå til mine amtmandskolleger og sige, oplever I det samme? Ja. Ser vi en linje, som måske ikke er hensigtsmæssig, som man ikke har gennemskuet i forbindelse med lovgivningen? Hvis det så er fælles, så gør vi opmærksom på det til det ministerium, som det nu vedrører. Det har vi mulighed for. Det er der mulighed for. Det har vi mulighed for. Vi har hørt det eller ej, så er det jo et politisk spørgsmål. Jamen, så er det jo et folketingsspørgsmål. Ja, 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 ja. Ikke? Altså, hvis nu statistikken viser en helt anden sagsgang, eller vi får for mange sager, fordi man også skal gøre det og det. Altså, hvis der er sådan nogle ting, som er åbenlyse, man ikke har gennemtænkt, så har vi jo muligheden for at gå tilbage og sige, sådan ser det ud. Jeg vil lige igen holde fast i den der med statsamtmanden og stiftamtmanden. Ja. Og nu skal vi så skynde mig at sige, du har jo ikke så meget erfaring omkring, altså du har ikke været her så lang tid, vel, og jeg kunne forestille mig, at det stiftamtmands arbejde, det er ikke noget, der sådan fylder tidsmæssigt voldsomt meget i din kalender. Nej, det har det ikke gjort, men jeg har da både været i møde i stiftsudvalget og provstiudvalget, og også haft det, jeg vil kalde uformelle samtaler, både telefonisk og møder, hvor måske tingene kan tages i opløbet. Det er jo så behageligt, hvis tingene bliver taget, inden det bliver til en sag, og dermed en mere fastlåst situation. Så det har jeg oplevet. Så jeg tror helt fint, at der bliver et fornuftigt samarbejde, glidende fornuftigt samarbejde. Og det har du det personligt godt med, at du ikke, at du ikke så måske sige, bare bliver juristen, der bliver hævet ind fra venstre og siger, skriv der og der og der. Og, absolut, absolut. Og det tror jeg også, at både biskoppen og kontorchefen, de har den samme holdning til, lad os lige veksle ord om det her, så ser vi, hvor vi bærer hen. Har du nogen fornemmelse af, at kirkeadministrationen og den øvrige statsadministration, du har med at gøre, er der nogen forskel i den, eller er det det samme? Nej, de gør det også sådan fornuftigt og ordentligt. Det er det, der hele tiden... Ordet ordentligt går nok meget igen, fordi det er meget essentielle problemstillinger, vi sidder med. Familieproblemer, sociale problemer, kirkelige problemer. Så der skal være en troværdighed om det, vi gør. Vores afgørelser skal være rigtige. Jeg kan godt følge dig, men jeg har fornyeligt, og det vil jeg godt prøve at nævne, det kan godt være, at du synes, det er lidt provokerende. Jeg har lige fornyeligt snakket med nogle nordmænd, der havde stusset over, at i det norske kirkesystem, der er der slet ingen jurister ude hos biskoppen. Han har teologer ansat som sine hjælpere. Ja. Her på Fyn er der jo i hvert fald mindst 2 jurister ansat inde på stiftskontoret, foruden at du så også er med i det. Så der er 3 jurister pludselig med på banen. Ja. Og der har de, som sagt, i Norge, der har de teologer til det.
Og i det norske kirkeministerium har de også teologer ansat, hvad vi jo i det danske kirkeministerium ikke har. Der sidder også kun jurister. Altså det, jeg tænker på, er selvfølgelig, bliver det en anden kirke, vi får, når I jurister sidder der, og sørger for, at det bliver så ordentligt? Nej, men så skal du tænke på, hvad er det for et samspil, vi så har med de mange teologer? Og det er der, der sker noget spændende. Fordi at se den samme problemstilling ud fra hver sin baggrund, så kan det løfte noget. Så der har vi jo det meget spændende samspil, og med menighedsrådene, og med teologerne, med provsterne, der er et samspil, og der kan vi så komme med vores, måske lidt mere juridiske indfaldsvinkel, men det samspil, den dialog, der opstår der, den er utrolig spændende. Altså de møder, jeg lige har været igennem med provstiudvalget, som jo er noget med regler, og hvor langt kan vi gå, og hvad med kirkegården, og den slags helt almindelige nære ting, er jo meget, meget spændende, når de to uddannelser, man så må sige, møder hinanden. Men du oplever det også, som om I tænker forskelligt? Vi kan i nogle sammenhænge tænke forskelligt, men vi ved jo løsningen. Vi ved jo løsningen, og samspillet kan jo gøre, at løsningen bliver helt anderledes og bedre. Så du ser ingen problemer i det, så kan jeg høre. Man kan jo se problemer alle vegne. Ikke? Hvis vi nu tager England ind, de har jo en helt anden tradition i deres administration. Det er ligegyldigt, hvilken uddannelse man har. Man kan være arkeolog, man kan være alt muligt. Det er tænkemåden, det er indfaldsvinklen til, hvordan griber man en problemstilling an. Og det er også sådan, jeg tænker med jurister, at det er den indfaldsvinkel, vi har til at skære lige alt det der flimmer væk, og så prøve at finde ud af, hvad er det egentlig, det her, det drejer sig om. Ja. Så kommer teologerne, som har deres meget store, rummelige og fornemme indfaldsvinkel til sagerne. Og så mødes vi, og så opstår der ofte en meget spændende diskussion. Og du oplever i hvert fald ikke personligt, både i dit job og i dit privatliv, at den der juratænkemåde, den reducerer. Altså, sådan kunne det jo få vi andre nogle gange lyde, ikke? At jurister, som en dyd siger, jamen, jurister, vi skærer sagen ind til benet. Ikke? Ja. Og for vi andre kan det så nogle gange lyde som om, ja, nu skærer de simpelthen så meget tilbage, at alt det, der egentlig er noget værd. Alt poesien og alt det, der blomstrer, og alt det, der lever og blomstrer, ikke? Det har de skåret væk. Og så sidder vi tilbage med nogle tørre paragrafer. Så mange tak. Sådan skal det ikke være. Sådan skal det ikke være. Og sådan er jeg i hvert fald ikke selv skruet sammen. Nej. Jeg prøver at få helheden med. Så det ligger i mig. Det fornemmer man også, skal jeg skynde mig at sige, altså, at jeg tror ikke, der var nogen, der kunne blive bange for dig, hvis man sådan mødte dig, vel sige, der sidder den høje statsamband, nu må vi hellere... Nej, sådan har jeg ikke oplevet det. Sådan har jeg ikke oplevet det. Men meget tilgængelig, og altså også meget sådan med at stille åbne spørgsmål, svare åbent, når jeg taler med folk. Så ved jeg, fordi fortalte du mig før, at du har aldrig sådan planlagt dit karriereforløb, altså i den forstand. Det er sådan mere eller mindre budt sig til, og så synes du, det lyder spændende, og det prøver du så. Ja. Så det kan godt være det helt tovlige spørgsmål, at du stiller. Bliver du siddende her, indtil du skal pensioneres? Det er utroligt spændende og meget varieret. Og der er meget nyt at lære endnu, og meget at sætte sig ind i. Og skifte til sådan en varieret opgave og et helt andet sted, det er meget, meget spændende. Jeg befinder mig utrolig godt og meget glad for det. Hvad laver du, når du ikke er på arbejde? Altså, forløbig har jeg haft meget at skulle læse, når jeg var hjemme. Altså simpelthen rent fagligt at læse. Ikke? Og så har jeg jo også haft den glæde, at vi er blevet inviteret meget. Så jeg er kommet meget rundt, både til møder, og jeg skal også holde en del indlæg. Og så har jeg også det, vi kalder mere privat, på den måde kommet ind bag Fynboerne. Men du laver ekstra meget syning og... Nej, det gør jeg ikke. Altså, jeg er meget optaget af at være ude i vejret. Ja. Hvis det kniver, så... Jeg løber hver eneste morgen. Langt? Så jeg løber en lille halv time. Sådan, Og så kan jeg lide at cykle. Og så når jeg er, så cykler vi i weekenden. Vi cykler fyldt tyndt. Jeg har jo hørt det der, når jeg spørger, hvor langt er der? Jeg spørger, om den ene kommune kan nå to. Så siger de, der er 30 km. Så ved jeg, at jeg alt under 30 km, det cykler jeg glad. Så tænker jeg, så er det ikke så. Der kan jeg godt nå det. Ja, har du sådan en rigtig racercykel? Nej, så racet er den ikke. Men jeg har en olegear på den. Så det er ikke sådan, du møder op i kommunerne i sådan en cykeldress? Nej. Jeg kan bedst lide at cykle, hvor jeg kan sådan have det tøj på, ikke? Og så skifter jeg. Nu cykler jeg jo ikke frem og tilbage. Jeg bor så tæt på, så jeg går. Ikke? Men når jeg kan komme til det, altså i weekenden håber jeg, at vejret er til det, så cykler vi jo. Vi er glade for, at du kom på Fyn, og tak fordi vi måtte komme og besøge dig her. Ja, tak skal du have.
Such a hard method.